her Teen Time tager til Aarhus for at besøge Sui Ryu Karate Skole. Her mødes børn og unge hver eneste uge for at træne og øve sig i at blive gode til karate. Lad os komme ind og være med. Jeg står her sammen med Maria. Og Maria, du har gået til karate i nu 3,5 år. Og når man kigger ud på lokalet her, jamen, så er der primært drenge i lokalet. Så hvad fik dig til at vælge karate som den sportsgren, du gerne vil gå til? Jeg tænkte, at det ville styrke min selvtillid lidt mere, end sådan. Jeg har været meget genert, og er stadig sådan okay genert nogle gange. Men ellers, så ville jeg starte, fordi at min far, han opfordrer mig til at starte til en sport. Og så tænkte jeg, jeg kan ikke finde ud af at sparke til bolde, og jeg kan ikke finde ud af at kaste med bolde, så tænkte jeg, at måske en kampsport kunne gøre det. Så har det styrket i selvtillid? Har det hjulpet dig at gå til karate rent personligt? Ja, det har styrket meget. Så jeg er ikke så genert mere, som jeg var dengang, jeg startede. Så hvad er ligesom formålet med karate? Altså, hvad er det egentlig? Lærer man bare at slå på nogle ting og ødelægge fliser halvt over? Eller hvad er det, man lærer, når man går til karate? Du lærer både at kende dig selv fysisk og mentalt, og så lærer du at kende en masse andre mennesker og tage til stævner. Og du lærer ikke bare at hugge fliser over eller sådan noget. Du lærer også at styrke dig selv og komme lidt bedre humør og sådan noget. Så hvad har været det absolut fedeste for dig ved at gå til karate? Hvad er ligesom det, du tænker, den ting, det var det fedeste ved det? Jeg tænker, at man styrker sig selv rigtig meget. Så jeg var til DM her i marts, og så bliver man jo sådan stolt af sig selv, man kan tage med til sådan nogle arrangementer og sådan noget. Ja, fordi nu må jeg lige blive nødt til at påpege, at de er obvious, at du har et lilla bælte på, og jeg spurgte dog lige før, hvad det vil sige at have et lilla bælte på, men kan du ikke lige forklare det igen? Et lilla bælte, det er cirka 2 for sort, og så hvor lang tid jeg har gået til det, så er jeg kommet rigtig hurtigt op. Det skal jeg lige love for, fordi sort er jo det ultimative. Det er jo det der vanvittige sorte bælte. Det er det højeste, man kan få. Er det ikke det? Jo, det er det. Så du fortalte mig før, at næste gang så er det brun bælte, og så er der sådan 2 hvide striber, man skal have, og så får du faktisk sort. Er det en målsætning, du har, eller tænker du, det er bare en farve, eller hvordan har du det med det? Altså, jeg tænker på det som om, at det er noget i livet, som der gør mig glad, hvis jeg får det her sorte bælte. Og så så bliver man jo stolt af sig selv, nu har jeg klaret det her, og så kan jeg kæmpe videre og videre og komme længere med det her og styrke mig selv mere. Og vi har været med her i dag, og udover at vi ser jer træne nu her, så har vi også set jer være med til at træne nogle yngre elever. Kan du ikke fortælle lidt omkring, hvordan det er at være med til at træne de nye, der kommer ind? Altså i starten, der var man sådan lidt, hvad skal jeg gøre-agtigt, men sådan senere hen med tiden, så bliver man sådan, så lærer man børnene at kende, og så ved man, så kan de gøre sådan her og sådan her, og så kan man styrke dem mere på de ting, som de er svage i. For eksempel, der er så mange, der er ikke så gode til armbøjninger til at starte med. Det var jeg heller ikke selv, men man styrker en mere i det. Og en del af det her, det er jo også, at I har de her kampe her, hvor du blandt andet var dommer i en af kampene. Hvordan er det at ligesom, ikke bare selv være i kampen, men så pludselig skulle dømme? Er det ikke svært med regler? I skulle også tælle point, så jeg. I står og viser, hvem der får point. Er det ikke svært at lære alt det her? Hvad må man? Hvad er margen for, hvornår man rammer osv.? Jo, det er faktisk meget svært at skulle, for eksempel når man skal sige 3 point, så skal du både have hånden op, og så skal du sige sådan i pong. Som betyder 3, eller? Som betyder 3 i kamp. Okay. Men når du tæller normalt på japansk, så er det 1 shinisan, så er du talt til 3. Okay. Så det er anderledes med, hvordan du tæller normalt, og hvordan du tæller i kamp. Og alt det skal du simpelthen lære for at kunne være med til at være hjælpedommer, eller hvad det nu hedder, eller tælle point osv.? Ja, jeg skulle lære at sige startkampen og slutkampen, og i de advarsler og tælle pointene og sådan noget. Det er mega sejt. Og vi har jo lige været med til en kamp, og jeg må ærligt indrømme, at jeg forstod ikke meget af, hvad der foregik. Så kunne du komme med nogle eksempler på nogle af de ord, I skal lære at forstå for at kunne være med til det her? Vi skulle sige, hvor mange point de har, hvilken farve de har, og markere, så de selv ved, hvor mange point det er, de har.
Og så skal vi kunne sige, at kampen skal starte, og hvordan den skal slutte, og så kunne vi sige advarsler. Altså, Maria, nu er jeg jo en mega nysgerrig, og jeg er bare i år efter at lære nye ting. Så jeg tænkte på, om du kunne lære mig et par japanske ord. Så jeg ved ikke, om du har sådan et... Det er sådan, det er et ord, man skal kunne sådan hej eller start, eller sådan det mest almindelige ord at kunne. Og et lidt et mange tak. Kan du ikke prøve at komme med det? Altså, det første ord, jeg lærte, det var ush. Ush? Ja. Og hvad betyder det? Jeg tror, det er en blanding af okay og tak og sådan nogle forskellige ting. Okay. Så hvis jeg siger ush, så er det en måde at sige, det er cool nok, tak, eller sådan, sejt. Er der et andet ord, som du kan lære mig, som er måske relateret til kampen også? Yame, det betyder også slut. Yame? Okay. Et sidste ord, vi skal lige have tre. Hachime, som betyder start. Hachime, sejt. Ved du hvad, nu føler jeg mig virkelig dygtig, for nu har jeg lige lært tre japanske ord. Hvor mange ord er det, du har skulle lære? Jeg skal jo lære tingene på hver en teknik, jeg skal lave og sådan noget. Så der er ret mange ting. Og på kata og på taisu, som vi lige lavede til at starte med. Det er en kombination af hurtighed og kontinuerlighed og sådan noget. Så hvis du skulle give et skøn, er det sådan 20 ord, er det 30 ord? Hvor mange år tror du, du har skulle lære på japansk? Altså, jeg har jo lært at sige hachime og yame, og så har jeg lært at tælle til 10. Så det ved ikke lige, hvor mange ord det er. Men en del går jo ud fra. Sejt. Men ud af ordene er der også en hel masse altså sådan traditioner. Eller sådan, det der med, at man bukker for hinanden, man bukker for dommeren. Når der er kamp, må man ikke gå ind på det grønne felt og sådan nogle ting. Er der ikke også rigtig mange regler? Du sagde også før, det noget med, hvordan man må stå, hvordan man ikke må stå og sådan nogle ting. Er der ikke rigtig mange ting, man skal lære for at kunne begå sig i det her miljø? Det er sådan, du må ikke røre væggen. Okay. Du må ikke røre spejlene eller dørene. Du må ikke røre de der, der er derhenne. Må du ikke røre. Og så, når vi kommer ind, så skal vi bukke dernede ved døren. Og så skal vi bukke op til den her, som hedder shomen. Så der er en del ting, man skal lære ud over at slå til en bog eller knække en flise, går ud fra. Så Maria, hvis du lige kort her til sidst skal sige, hvad er målet for dig med karate? Har du en drøm eller... Et ligesom sådan en målsætning, du har. Hvis jeg når dertil, så er jeg bare lykkelig. Altså, jeg vil gerne til politiet eller militær. Så jeg tænker, at det ville styrke mig mere, hvis jeg gik til en kampsport og fandt mig selv mere mentalt og sådan noget. Ved du hvad, Maria? Tusind tak skal du have, og held og lykke med det hele fremadrettet. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky China men from funky Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them down. It's an ancient Chinese. Jeg står her sammen med Alexander, og Alexander, du har gået til karate i 6,5 år.
Det er jo, du kunne næsten ikke kravle og gå, før du begyndte til karate. Det er jo virkelig sejt. Og kan du ikke først fortælle lidt omkring, hvorfor du har valgt at gå til karate? Det er der faktisk mange grunde til. Det endte faktisk bare med, at jeg gik hen til mor. Jeg vil gerne gå til karate. Så spurgte hun, hvorfor? Så sagde hun, det vil jeg bare gerne. Men når jeg er her, så kan jeg godt se, hvor meget jeg egentlig har lært. Så jeg har fået mig selvdisciplin. Det har jeg også fået at vide. Og jeg begyndte jo så tidligt, at jeg faktisk har været med til at lave, hvem jeg er i dag. Fordi hvad er det, man lærer i karate? Det er jo ikke kun at slå på ting. Altså, lærer man ikke mere end bare det at slå? Jo, men man lærer disciplin, for det første. Det er noget af det, vi går meget op i. Så kan vi også meget op i holdreglerne. Fordi der er faktisk rigtig mange regler i karate. Så er der også det, at vi skal passe på hinanden. Fordi karate er ikke sådan noget, hvor vi angriber hinanden. Det er noget, hvor vi forsvarer os selv og andre. Det er det mest grundlæggende af det. Jeg kunne blive ved en halv time, tror jeg, hvis jeg skal nævne alt. Men... Så altså, ud over den kamp og den træning her, så lader jeg også mærke til, når I kommer ind, så har I de her ritualer, før I starter og når I er færdige, hvor I sætter jer ned, og hvor I... Det ligner, I beder. Kan du ikke fortælle dig omkring, hvad det er for noget? Vi beder faktisk mest ikke. Vi mediterer. Fordi så snart vi kommer herind, så gælder det ikke om os, det vi lavede uden for dojoen. Der, hvor vi spillede og legede med vennerne og alt det der. Så når vi mediterer, så renser vi vores hoveder for det, vi tænkte på før. Så er det, vi fokuserer os kun på karaten, så vi kan lære noget. Kan man godt det, når man er en knæk på 7-8 år? Kan man så virkelig godt tømme hovedet og fokusere på... man kan prøve, men jeg vil ikke sige, det er noget, man sådan bare kan. Det er noget, du er blevet bedre til, eller hvad? Ja, det er noget, jeg har blevet bedre til. Jeg har gået her i 6 år, så... Du har også haft en masse tid til at øve dig i, og så meditere og så tømme dine tanker. Men du fortalte mig jo lige før, at du faktisk skal til DM senere i år. Glæder du dig til det, eller er du bange for at få en knytnæve i hovedet? Jeg glæder mig faktisk rigtig meget, men jeg er nervøs, men ikke for at få en knytnæve i hovedet. Det vil jeg få at tabe. Okay. Fordi man skal faktisk kunne tåle noget, når man lærer til karate. Selvfølgelig ikke, når man er helt lille. Men når man har gået her i 6 år, for eksempel, eller 4 eller 3 år, så er det der, hvor man lærer. Det er ikke bare sådan noget, hvor man, som sagt, det er ikke bare noget, man går til. Det er noget, man går op i, og noget, man vil. Fordi jeg lagde mærke til her, før da vi var sammen med de mindre børn, at der slår de jo ikke hinanden. De er faktisk meget langt væk fra hinanden. Men når I går til DM, for eksempel, er det simpelthen rigtig slag, eller hvordan fungerer det? Man må ikke ramme hovedet. Det er den gyldne regel, i vores alder i hvert fald. Man vil selvfølgelig gerne lige at røre gien, når man er mod maven, men hovedet det er noget, man aldrig må røre. Man må for eksempel heller ikke ramme, eller sparke, eller slå under på benene, fordi, eller knæet, fordi knæet det er noget, der ikke kan rettes til, eller sådan noget. Og så er det, selvfølgelig må man gerne lige fare en, men der, som sagt, der er rigtig mange regler for, hvordan man gør. Og man skal have gået i 3 år, før man kan dem. Har du prøvet at blive ramt før? Til karate? Jeg har ramt rigtig mange gange. Okay. Det er bare en del af det, eller hvad? Ja, der sker jo uheld. Det er jo ikke med vilje, men man skal være klar over, at det er noget, man løber en risiko, fordi man skal ville det. Sådan, jeg er blevet ramt her af mine venner, for vi træner jo sammen, og jeg er blevet ramt af min sensei og senpai og Yoshi, som er mine trænere. Og så er jeg blandt andet også blevet ramt dem til mesterskaber og sådan noget. Så derfor er der mange strenge regler for det i vores alder. Selvfølgelig, når man kommer lidt ældre op, der går det ikke så meget op i, om man rammer en. Der går det mere, hvordan man rammer en. Okay, så der godtager de bare alle rammer, men det vigtige er, hvordan du rammer. De godtager ikke alle rammer. Det gælder om, hvordan man gør. Så det gælder om, og det gælder også om, hvor man er. Fordi der er jo nogle steder, hvor man ikke må røre, og nogle steder, hvor man gerne må komme lidt ind i huden og skin touch og sådan noget. Så det kan godt gøre lidt ondt nogle gange. Hold op, jeg tror det er godt, at jeg ikke går til karate. Men du har jo også et lille bælte, så det betyder også, at du har måttet ude for et par kampe efterhånden. Hvad er ligesom målet for dig? Er det målet at få det sorte bælte, eller? Ja, min mål er at få det sorte bælte, men jeg vil stadigvæk fortsætte. Jeg stopper ikke bare der, men det var det mål, jeg satte for 6 år siden, kan jeg huske. Men det er jo ikke bare noget, man lige får. Man skal jo faktisk være 18 år for at få det sorte bælte. Men du regner med, til den tid, så er du stadigvæk i fuld form og klar til at få det. Ja. Man skal kunne meget for at få det sorte bælte.
også bare få det brune bælte eller lilla bælte. Sådan, for mig går grænsen efter at ville det eller ikke ville det. Den går faktisk efter blot. Fordi da jeg startede, der kendte jeg 20. Og jeg tror, ingen af dem går stadigvæk til karate. Okay. Sådan, dem jeg faktisk træner med nu, det er mere nogen, der gik på andre hold her. Sådan, jeg følte, der kom næsten kun én ind før, fordi det er ikke alle, der vil fortsætte. Og nu har jeg været lidt med i dag, så jeg har jo set jer kæmpe. Og jeg håbede lidt, at du kunne lære os nogle tricks her, så vi ligesom føler, at vi kommer hjem, og så kan vi lidt karate også. Så kan du ikke fortælle lidt omkring, du viste mig noget med tommeltotterne før, som jo er meget vigtigt, kan man sige. Kan du ikke forklare det igen? Jeg kan også prøve at vise det, men det har noget med, hvordan man knytter næven. Fordi, som du kan se fra min, så har jeg tommeltotten her, og min finger er bøjet på en speciel måde, så jeg rammer med de to forreste knor. Fordi hvis jeg holder tommeltotten på en anden måde, for eksempel her eller her, og så slår, så brækker jeg den simpelthen. Det vil jeg helst ikke have. Det er en vigtig ting at huske. Er der andre sådan grundting, man lærer? Og du må meget gerne lære mig det, hvis du kan. Ja, det er ikke sikkert, det lykkes, vil jeg sige. Men er der sådan et grundslag eller spark eller et eller andet, som man lærer, når man starter til karate? Et af de første. Ja, der er det helt almindelige stød. Man kalder det et omvendt stød, fordi det ser bare sådan her ud. Sådan. Okay. Man kalder det et omvendt stød, det er fordi man slår med den omvendte arm med benet. Sådan. Du skal lige vise det igen. Ja, det står sådan her. Okay, ved du hvad, det skal jeg lige prøve. Prøv at se her. Så jeg står normalt, og så stiller jeg lovet, ja. Og så gør jeg sådan her. Du sigter mod lavet. Der er et specielt punkt her. Der er lidt specielt, det ligger lige her, hvor man ikke har en knogle. Ja. Selvfølgelig er det ikke der, hvor man skal ramme, når man er i kamp, men det er der, man skal sigte imod. Men hvor skal man så ramme? Hvis man ikke skal ramme her, men sigter her, hvor er det så, man skal ramme? Man skal ikke ramme sådan rigtig hårdt. Man kan godt lige røre, men hvis man slår igennem, så kan man godt risikere at få en rigtig stor mavepumper. Okay, det lyder ikke særlig behageligt. det har jeg prøvet, men det er mere chokket faktisk. Fordi det er så, at man bare alt går ud, men det er også derfor, vi sigter imod det. Fordi andre steder, der gør det mere ondt på en selv, fordi man rammer en knogle eller noget. Men det gør selvfølgelig også ondt på dem, men det gør også ondt på en selv. Så man sigter, men man rammer ikke der. Og der er også det med voksne. De slår jo ikke helt igennem stadigvæk. Det er selvfølgelig nogen, der gør, hvor det gælder om at slå hinanden ned. Det er selvfølgelig ikke sådan noget, man gør her. Det handler lidt om, hvor meget man går op i det. Jeg går jo op i til en vis grænse. Sådan. Jeg har stadig mit andet liv. Der er selvfølgelig nogen, der kun tænker på karate. Men det er fedt nok at være et sted, hvor man kan gøre, hvad man vil inden for karate. Ved du hvad, jeg tror, det her det har jeg mestret nu, føler jeg. Er det ikke godkendt, tænker du? Cirka. Er det langt fra, eller hvad? Semi. Jeg tænker på, kan du ikke lære os et til? Må jeg se? Jeg har jo vist den her. Ja. Sådan her, for at komme langt frem. Okay, så der gør man det samme. Du skal lige vise det igen. Fordi man støder blandt andet sådan her. Man har en arm her. Ja. Så man plejer faktisk at gå sådan her. Sådan her. Og du skal huske at holde den rigtige tommeltotten. Sådan gør man i kamp, men for rigtig gør man sådan her. Man gør bare sådan her i kamp for at komme hurtigt frem. Okay. Så man går ned og så tager man hånden frem. Og så skal man holde. Og så samtidig også. Sejt. Og der sigter jeg så også mod midten af maven. Ja, lige her. Lige her, hvor der ikke er nogen knogler i hvert fald. Man kan godt prøve at finde på sig selv. Det er faktisk ikke så svært. Ved du hvad, det er jo fuldstændig vanvittigt. Kan du ikke lige vise os et lidt... nu har jeg lært nok, tror jeg. Men kan du ikke lige vise os et lidt sværere move? Ja, godt. Måske et spark. Det kunne være mega sejt. Der er mange spark i hvert fald. Der er det mest speciale, det er det her. Eller det her. Og så er der sidelandsspark. Der er okay. Det kan måske godt nogen, det kan jeg da også godt, men du kan ikke gøre det godt, fordi der er så mange ting, man skal tænke på. Okay. Sådan, først for 2 år siden, eller 3 år siden, der lærte jeg sådan for alvor, hvad der egentlig er rigtigt her. Fordi når man er lille, der er det mest sådan... Jeg blev mere budt ind på karaten. Efter det,
Der er det mere sådan, nu ved du noget om karate, nu skal du også lade det rigtigt, helt rigtigt. Så er der også en af de der spark der, man faktisk bruger meget i kamp, eller ikke, man ser dem mere i voksenturneringer, men det er fordi, det er lidt svært at lave. Okay. Det er sådan et baglæns spark. Hold op. Det lyder virkelig udfordrende. Ja, fordi man skal virkelig kunne gøre det, hvis man skal ramme modstanderen. Mm. Man skal gøre det hurtigt, fordi man kan tydeligt se, at det kommer. Ja. Sej. Er det noget, du kan? Jeg kan, men ikke i kamp. Men ikke i kamp. Men jeg kan godt her, i hvert fald. Må vi prøve at se? Ja. Hvis du tør. Uden at spørge mig, det er for meget. Jeg lover ikke at ramme dig. Okay. Sådan. Hold da op. Det går stærkt, det gør. Ja. Man skal være vågen for at se det komme, i hvert fald. Ja, men det er også noget, det reflekser, det betyder også meget karate. Mm. Fordi jeg stod og var sådan her, det går også ondt, men det betyder nødvendigvis ikke, at du rammer, eller det går ind på den anden. Men før det så selvfølgelig, nu kan jeg det, men man skal virkelig lære det, før det er noget, der kan gå og kende sig karate. Mm. Ved du hvad, tusind tak, fordi du lige ville snakke med os og fortælle omkring din historie, og ikke mindst, fordi du lige vil lære os nogle super lækre karate-slag og vise os nogle lækre spark. Og så held og lykke i fremtiden. Tusind tak. Jeg står her sammen med Camilla, og du har jo gået til karate i snart 17 år, og du er senpai her på Suirui Karate Skole. Og kan du ikke lige først forklare mig, hvad er det, eller hvad vil det sige at være en senpai? Jamen det vil sige, at jeg har taget en første dan karate, og så er jeg tildelt en titel. Vores øverste træner her i klubben, Sensei Dennis, han har en sensei-titel, og jeg har så den, der er nedenunder, som er en senpai. Og det er meget ærefuldt, at man får sådan en titel. Og den får man, når man har gjort et godt stykke arbejde for klubben, og når man er træner. Og du er jo her og træner. Kan du ikke fortælle lidt omkring, hvordan det er at være træner her? Jeg elsker det. Man kan have en virkelig hård uge, og så kommer man op og ser de her små puder, og efterfølgende ser de her dygtige unge mennesker, og så bliver man bare så glad. Så man kan godt være helt flad i batterien, men når man så har været sammen med dem her, så er man bare helt fyldt og klar til, at det er lige om lidt af weekend. Så jeg elsker det. Jeg prioriterer det meget højt. Jeg har en meget, meget, meget travl kalender, men det her, det gør jeg virkelig, hvad jeg kan for overhovedet at være tæt og værne om. Og jeg kan forstå på nogle af dine elever, hedder det elever, når man, okay godt, og jeg kan forstå på dem, at det her det er jo ikke bare en kampsport i sig selv. Altså, man får lige så meget mere med, end bare det at slå og lære. Og sådan. Hvad er det i det, som, altså ved karaten, som adskiller den fra normale kampsport? Jamen altså, karate gør det, at man får en rigtig god indvendig og udvendig holdning. Altså, man har respekt for andre, og man har en tro på sig selv. Man ved, at man kan noget, og man kan stå på sin egen ben. Man har en tillid til, at det, man har været igennem, det kan man.
fordi karate er rigtig hårdt. Og når man har taget, ligesom nogle af de unge, du kunne se her, har lilla bælte, og ligesom mig har sort bælte, så man har været igennem rigtig meget. Man har svedt og blødt og grædt og blevet slået på, og derfor så får man sådan en rigtig god bund i sig selv. Samtidig så har vi et meget godt kammeratskab heroppe, så det, at man har makker, man træner med, så har man også sine kammerater ved siden af. Så det betyder rigtig meget i både de unges og i vores voksnes liv. Og nu satte du selv ord på det, men vi er nødt til lige at nævne det uundgåelige, nemlig at du har nemlig det sorte bælte på. Og kan du ikke lige fortælle lidt om, hvad det betyder for dig, og hvad skal man gøre for at få sådan en af dem der? Man skal træne rigtig hårdt, og man skal være i god fysisk form. Og mit sorte bælte, der kan jeg faktisk knap nok huske de sidste halvanden time. Det startede med en teoretisk timeprøve, hvor jeg skulle kunne en masse japansk og en masse medicinske udtryk og en masse historie. Så havde jeg en fysisk prøve, altså en almindelig fysikprøve, hvor jeg skulle løbe og alt muligt. Og den tog en time, og så kom karatepensummet, som var 4-5 timer, og der kan jeg helt ærligt ikke huske ret meget. Jeg kan huske følelsen af det, jeg kan huske det der med, at jeg ville bare have det der bælte. Og jeg kan huske flere år bagefter, når jeg gik forbi spejlet og så, at der sad et sort bælte om livet på mig, så blev jeg sådan lidt, jeg har fået det. Ja, det er meget stort, og jeg er meget glad for det, men det gør også, at man står over for et stort ansvar. Man skal give sin viden videre, og man skal opføre sig ordentligt, og man skal blive ved med at sørge for at holde karate-stien ren. Så Camilla, her under kampen, så bliver der råbt en hel masse japanske ord, og vi har også lært et par stykker her i dag. Hvad er grunden til, at undervisningen og kampen osv., det foregår så meget på japansk, når vi nu er her i Danmark? Jamen, karate er fra Japan, og fra Kina, og derfor så har vi rigtig mange udtryk, og det betyder, at hvis vi tager til USA og træne, eller tager til Holland og træne, eller tager til Japan og træne, så kan vi træne på lige fod, fordi at alt er et internationalt karatesprog, nemlig japansk. Samtidig så synes jeg faktisk også, det giver sådan en, det giver en disciplin og en ro og en opmærksomhed på, hvad det er, vi skal i gang med, når der bliver råbt Yame! Hajime! At det der med, at der er respekt om, hvad det er, vi laver for kampsport, det er jo alvorligt. Man kan komme til skade, hvis man ikke passer på hinanden. Og derfor så giver det en ekstra opmærksomhed. Så giver det også noget for hjernen, at man skal lære et nyt sprog, og det tror jeg er rigtig godt for de unge mennesker og børnene. Camilla, vil du være tusind tak, fordi vi måtte komme og besøge i dag, og fordi du ville fortælle lidt omkring, hvordan det er at være træner, og hvordan det er at have sådan et lækkert sort bælte der. Så tusind tak for i dag. Tusind tak. Tak fordi I ville komme. Det var mega fedt at være med i dag og møde de unge mennesker og høre dem fortælle om, hvad karate betyder for dem. Vær med igen om 14 dage, når Teen Time igen er tilbage.